Hej venner, det er Emil ude fra Regnskoven. Jeg er destinationsleder her på Caribbean Hawaii opholdet. Og jeg har lige brugt 3 uger med vores herlige elever her i Regnskoven. Det er sidste dagen, lige inden vi skal til at rydde op og gøre rent. Det har været 3 helt fantastiske uger i naturen, og der kommer mange klip billeder og videoer og smukke hilsener fra eleverne og deres oplevelser derfra. Så følg med på interessegruppen, og ellers hop ind på vores hjemmeside og læs mere om det fantastiske ophold, vi har. Tak for det, Emil.